Jeg er blevet vækket på den mest brutale måde. Så jeg ligger og sover. Og livet er sådan nogenlunde godt. Jeg begynder sådan at småt op. Ikke at vågne, men det er lidt sådan noget. Jeg er aware. Og så kan jeg være kløver komme op til mit hoved. Og hun... Sorry. Og hun smadrer sine forpoter op i fjeset på mig, og jeg er bare sådan... Det er primært hende, der siger, sæt det op. Nu skal der være mad på bordet. Men jeg har ikke sovet ud på det her tidspunkt, fordi jeg er bare virkelig træt. Så vælger hun så at hoppe, fordi hun tænker sikkert, at det er en fantastisk trap. Og så smadrer hun bare med sin fucking fede krop hendes bagpoter, altså de her aflange, hårde knoglepoter, lige op i fucking face. Klokken fucking mor. Og min første reaktion, det var bare... Jeg var bare hende jo så ned, men hun griber fast i mit fjes, så hun river mig over hele fjeset med sine kløer.